Fuck, du er god, Bjarke. Fuck, du er nederen, Simon, hvad? Jeg prøver at finde et eller andet. Fuck. Jeg skal lave en kage. Fuck, du ser dum ud, Simon. Bjarke, synes du ikke, Simon ser dum ud? Hvordan vokser det der ud? Hvordan er det ved at så god til trommer, Bjarke? Jeg ved ikke, fucking helt. Ja, det er bare for god, altså. Patrick, er du klar til at tegne? Jeg gider ikke at tegne for dig. Plads! Nej! Plads! Nej! Nu har jeg tegnet for dig, og du gad ikke at filme det, så sur røv, Simon. Jamen, det var fordi... Jeg nåede jo ikke det hele. Det er lige meget dig selv. Jeg gider fucking ikke tegne for dig. Jeg er der kraften bare nød. Så gør det dog! Så gør det dog! Gider ikke. Fuck, du græder, når du tør. Nej, vi må Det svin der, ikke? Nu skal I se. Bare fordi jeg er god til at tegne, ikke også? Jeg kommer til at slå. Min næbro. Næbro Piers. Svin. Hvad så, Bjarke? Simon, bare fordi jeg er en god tegner, behøver du ikke min hjælp. Kun rigtig meget. Fuck, gå nu væk. Jeg kan jo ikke spille. Men jeg gider ikke hjælpe ham. Ikke også, Simon?